den her video vil jeg vise jer, hvordan man kan arbejde med indholdsfortegnelsen til web og mobil, og hvordan man kan style den her indholdsfortegnelse, så den bliver lidt mere unik for jeres publikation. Man finder indholdsfortegnelsen ved at være i webvisning og gå op på de 3 streger heroppe i toppen. Og så kommer der sådan en fin indholdsfortegnelse frem til dig. Den her indholdsfortegnelse, den vil automatisk blive genereret, medmindre man har sagt andet selvfølgelig, ud fra de sidenavne, som man har i sin publikation. Så lad os lige hoppe ud af fuldvisningen her og se på, hvordan man kan style den her indholdsfortegnelse. Det gør ved at gå i Settings og gå på den, der hedder Webmenu. Og her har man en række felter, som man kan udfylde for at style sin indholdsfortegnelse lidt mere unikt. Så lad os bare starte fra toppen. Øverst der har vi en titel, vi kan give på den indholdsfortegnelse. Jeg vil gerne have, den hedder indhold. Så kan man style den her titel, og jeg har egentlig bare valgt at style den ud, for, så den passer til resten af min typografi. Så jeg har givet den sammen med font. Jeg har sat den til 80 pixel, så den er tydeligt stor. Og selvfølgelig husk her at skrive pixel efter tallet, så at det bliver gemt. Så har jeg valgt en hvid farve. Og her kan jeg selvfølgelig bare enten trække rundt herinde, eller skrive sin hexkode. Men heldigvis er hvid, dejligt nem at finde. Og så har jeg også givet den en vægt på 300, og det er selvfølgelig bare tykkelsen af den her. Jeg kan også sætte den højere op, hvis jeg ønsker det. Og selvfølgelig så kan vi også sætte en margin på den. Jeg vil gerne have, at den her titel den bliver rykket lidt højere op, og derfor har jeg sat topmarginen til minus 20 pixel. Efter den så har vi så feltet her, der hedder About. Og det er her, hvor man kan dirigere læseren videre til en ny hjemmeside, eller en anden publikation, eller hvad man ønsker. Så her vil jeg for eksempel gerne have, at læseren besøger vores hjemmeside efter det her. Så jeg kan skrive se mere her. Jeg kan selvfølgelig vælge internt link, hvor jeg kan linke videre til publikationens sider, eller et eksternt link, og det er i tilfælde, jeg gerne vil. Så vil jeg gerne have, at læseren åbner det i et nyt vindue, og så kan jeg skrive vores hjemmeside ind her. Og selvfølgelig også en margin, hvis man ønsker det. Efter den har vi så pdf-link. Hvis man ikke gør noget her, så vil pdf-link automatisk bare blive pdf-linket til din pdf-version af den her publikation. Men man kan selvfølgelig vælge her under file name at skrive en anden pdf, hvis man gerne vil have læseren videre til en helt anden version, eller en anden publikation af det her. Og i titlen her kan vi skrive som pdf. Lige præcis. Og en margin, hvis man ønsker. Efter den så har vi colors, hvor man kan vælge en baggrundsfarve og en fontfarve. Og her har jeg valgt en mørkeblå, der passer til vores visuelle identitet, og så en hvid fontfarve ovenpå. Og her er det selvfølgelig bare vigtigt at huske, at man vælger 2 farver, der kan komplementere hinanden, så det er nemt for alle at læse din publikation. Så har vi menu sections, som er overskrifterne på de her sidenavne. Og der har jeg bare valgt, at den igen selvfølgelig samme typografi, så det er dejligt nemt for læserne at følge med. En vægt igen på de 300. Og så har jeg valgt en line height, som er afstanden imellem den her overskrift. Og der har jeg sat, at den skal være 30 pixel. Jeg kan også sætte den en lille smule længere ned til 20 pixel i stedet for, så det står lidt tættere på hinanden. De forskellige afsnit altså. Og til sidst så har vi så font size. Og det er så de forskellige H1, H2 og H3 overskrifter, og selvfølgelig sidenavnene, som jeg giver en bestemt pixelstørrelse til. Og her er det bare vigtigt at huske at lave et ordentligt hierarki, så det er nemt for læseren at se, hvad for nogle niveauer der er. Så lige nu den er til 25, jeg sige den næste vil jeg gerne have 22 pixel til H2'er, H3'er vil jeg gerne have til 18 pixel, og til sidst 14 pixel. Og så er der et tydeligt hierarki i min indholdsfortegnelse. Så vi kan skrive til OK. Og så kan vi se nu, at der bliver ændret herude til indhold. Se mere her, publikationen, og det hele er blevet rykket en lille smule tættere sammen. Men som vi kan se, så har jeg lige nu kun vist mine sidenavne. Hvis jeg gerne vil have vist nogle flere ting, så kan jeg for eksempel klikke på, eller højreklik på en af overskrifterne, og så får jeg sådan en fin visning herfra, hvor jeg enten kan vælge at skjule den i menuen. Hvis jeg for eksempel har en forside med en sidenavn, som jeg ikke rigtig føler relevant for læseren at gå ind på, så kan jeg bare vælge at skjule den. Og når man har gjort det, så kan man altid bare finde den tilbage ved at gå op her på øjet i toppen, og så bliver den vist alle de skjulte elementer
Så jeg vil bare højre klik på den igen og sige show in menu. Her kan vi så også vælge nogle sublevels. Så jeg gerne vil have vist den her til header 2. Så vil den komme frem, og nedenunder her vil jeg måske gerne lidt længere ned, og sige header 3, så får vi endnu flere vist af dem her. Men det var egentlig meget rart, at der ikke var nogen umiddelbart. Og vi kan selvfølgelig også vælge at sætte et niveau. Hvis jeg for eksempel har brugt en anden version af en H1-overskrift, men jeg egentlig mere føler, at det skal vises som en H2-overskrift, så kan jeg vælge at sætte niveauet til længere ned end de andre, som I kan se her. Og så vil den blive tilpasset på den måde. Sådan der. Og som sagt, så vil de her overskrifter blive automatisk genereret ud fra jeres sidenavne. Så man kan selvfølgelig altid gå ind i sideoversigten her, ude i højre side, og højre klik på en side, og så rename den her side, give den et nyt navn. Men en anden måde, man også skal gøre det på, det er, at man kan hover over en af overskrifterne, og så kan vi se, der kommer den lille blyant frem. Den kan vi klikke på, og så kan vi sige billedside i stedet for her. Så vil det altså kun blive i indholdsbetegnelsen, hvor det her sidenavn bliver ændret, men ikke i selve billedsiderne. Og det kan nogle gange være rart for dem, der laver publikationerne, at have nogle bestemte navne til siderne, men måske gør det lidt nemmere for læseren med nogle mere konstruktive, nogle sidenavne, der har lidt mere kontekst i sig i hvert fald. Og det er så simpelt som det er, og så hurtigt, så kan man så lave den her fine indholdsbetegnelse, som bliver vist i både web og mobil.